Teorierne fra det 15. og 16. århundrede kaldes for merkantilisme, som betyder noget med handel. Den primære forestilling i denne periode var, at det var altafgørende for et lands velstand at have overskud på handelsbalancen. Det betød altså, at landets velstand kunne måles på mængden af guld, som landet havde tjent ved at handle med andre lande. Adam Smith kom dog senere og gjorde opmærksom på, at landets velstand nærmere kunne måles på den produktion, som landet stod for. Dog var merkantilisterne endnu af den overbevisning, at guld i sig selv var målet for velstand. Dette kommer jeg mere ind på senere. Overskuddet på betalingsbalancen skulle ud fra merkantilisternes tankegang opnås ved at støtte eksportvirksomhederne og lave så høje toldsatser og importforbud som muligt. Dette skulle gøres, da merkantilisterne troede, at handel mellem landene var et såkaldt nulsumsspil, hvilket vil sige, at et lands gevinst modsvares af et andet lands tab, hvilket så vil sige, at summen af alle landenes tab og gevinster bliver 0. Merkantilisterne argumenterede for, at lande skulle beskytte sig mod udenlandsk konkurrence ved at lave nogle handelsændringer. Stadig den dag i dag kan man se, at nogle af merkantilisternes tanker endnu er til stede i nogle landes handelspolitik. I 1700-tallet kom der nogle tanker op, som var meget skeptiske over for merkantilisternes tankegang. Blandt de helt store tænkere finder vi økonomerne Adam Smith og David Roberto. De er ophavsmændene af de klassiske liberale handelsteorier. Adam Smiths helt store interesse lå i, hvad der kunne fremme et lands velstand. Han var tilhænger af, at i stedet for, at der var en enkelt person, som producerede eksempelvis en hel bil, så var det bedre, at der var mange personer, som hver især producerede små dele, og bagefter kunne man sætte alle delene sammen, og så havde man altså en hel bil. Man skulle altså specialisere sig på et område, som man blev meget god til, i stedet for at være lidt god på mange områder. Det er altså det, som er udgangspunktet for Smiths handelsteori. Han mener nemlig, at hvis to lande handler med hinanden, så får de begge to en gevinst, hvis hvert land har specialiseret sig i det, de er bedst til. Denne teori betyder altså, at lande vil kunne producere mere af alle varer, hvis de specialiserer sig i de varer, hvor de har de absolute fordele, og herefter handler med hinanden. Handel og specialisering vil altså samlet set øge velstanden for alle de involverede lande. Den engelske økonom David Ricardo udbyggede ca. 40 år senere Smiths teori. Han stillede spørgsmål: hvad nu hvis det ene land har absolut fordel på begge områder? Vil der forekomme handel mellem de to lande? Svaret her er ja. Lad os sige, at Danmark er bedst til det hele. Vi slår til Tyskland både på mølle- og bilområdet. Danmark har altså fordel på begge områder. Danskerne er dog relativt bedst til at lave møller, og tyskerne er mindst dårlige til at lave biler. Danmark har altså komparativ fordel på mølleproduktion, og Tyskland har komparativ fordel på bilproduktion. Ved at Danmark specialiserer sig i mølleproduktionen, og tyskerne satser på bilerne, kan man hermed bytte således, at en dansk medarbejder sendt til Tyskland med hans mølleproduktion. Den danske medarbejder i Tyskland kommer tilbage til Danmark med et vist antal biler, fordi han har forhandlet hans mølleproduktion for tysk bilproduktion. Danmark får altså en gevinst ved handlen, fordi vi har fordele på begge områder. Det samme vil gælde, hvis det er omvendt, altså hvis man sender en tysker til Danmark og forhandler biler for vindmøller. Tyskland vil altså her få en gevinst. Bytteforhold vil ikke altid være ens, og derfor i den virkelige verden vil man lande på et bytteforhold, som vil ligge mellem to yderpunkter, f.eks. 25 møller for 20 biler. Konklusionen er derfor, at begge lande vinder ved handel, så længe de specialiserer sig i at producere de varer, hvor de har komparative forhold. Princippet om de komparative fordele er således: lande med komparative fordele i forskellige varer vil hver især opnå højere velstand, hvis de specialiserer sig i de varer, hvor de har komparative fordele. Fri handel og specialisering vil således øge den totale velstand for de lande, der åbner op for handel med hinanden. Både Smiths og Ricardos teorier hviler på nogle forudsætninger. Her menes der, at der ses bort
fra transportomkostninger. I og med at transportomkostninger kun er en lille del af varens pris, så er det ikke noget, der vil gå ind og påvirke. Under faktorudrustningsteorien benytter man sig kun af produktionsfaktor, hvilket er arbejdskraft. Man begynder senere hen at betragte et lands komparative fordele i meget bredere perspektiv. I disse teorier kunne man inddrage naturressourcer, teknologi og arbejdskraften. Denne teori tager udgangspunkt i at landene er forskelligt udrustet, når man har alle de samlede produktionsfaktorer. Det er derfor forskelligt fra land til land, om man har store mængder billig arbejdskraft eller er velforsynet med høj teknologi. Det betyder, at de forskellige lande specialiserer sig i forskellige produkter. Faktorudrustningsteorien kan derfor gå ind og forklare, hvilke varer de forskellige lande vil specialisere sig i, og dermed kan eksportere.